Vi tager lige en ny test, ikke? Den virkede vist ikke for godt. Men bamser, I kan bare begynde mødet. Jeg rykker lige min stol lidt op på sagen. Som vi alle ved, har Rigsrådet nu insisteret et par år. Og nu holder vi vores årlige møde om at snakke med alle tingene, der er sket i årets forløb. Kan I huske den 7. januar, hvor alle, der var med i Rigsrådet, vi tog på sommerferie? Det var i 1998. Det var så dejligt. Jeg vælger bussemænd! Den sad så godt fast. Det var så hårdt. Du skulle da se det. Nå, men Delle, du vil vist også gerne fortælle om nogle af de sjove år. Ja, det vil jeg da for frygteligt gerne. Ja. Fortæl, Delle. Okay, i alle disse år har jeg bare kommet til det her rigsråd for de gratis donuts. Der var der engang, hvor du hjalp med bankrøveri. Nå ja, det var på grund af kæren. Det var det ikke. Det var på grund af min løn. Nå ja, jeg fik jo penge der. Det var på grund af min løn. Nå, men jeg er sikker på, at Skildpadde, du vil også gerne fortælle noget. Ja, jeg synes alle årene her i Rigsrådet har været fantastiske. Og tak, chef, og tak, herr underchef. Selvom du var den bedste. Og dig, din lille kælling, gider du ikke godt stoppe? Nå, det var, hvad jeg havde at sige. Stop, det er afslutning. Det skal være godt. Nå, I tre køer og valpe. Hvad har I så synes om denne årets omgang af Rigsrådet? Hvad synes I? Tja, jeg synes muligvis, det har været godt år. Ja, hvad med jer to, valpe? Vi synes det samme. Det er også mig. Nå, nu vil vi gå videre til vores lidt dybere ender af Rigsrådet. Abefamilien, I er jo med til at bestemme i Rigsrådet. Faktisk dem, der startede Rigsrådet, men så udnævnte de en anden til chef. Herre Abe, hvordan har du det med Rigsrådet? Det var fint, men jeg kunne godt tænke mig at være dommer. Jeg er jo trods alt udseende. Ja, Abe. Jeg tror, vi håber på, at det bliver dig næste år. Og fru Abe, hvordan har du det? Jamen, jeg har haft det super med det her år. Man får bare sådan nogle drøn gode venner. Det var så skide godt. Altså, Rigsrådet. Det rykker bare. Det er noget, der rykker. Hold du film lidt på mig. Det er cheftur. Hej, chef. Det er jo dig, alle i hele firmaet ser op til. Det er mig, jeg er chef. Ja, men hvordan synes du, året har været? Godt. Men det er jo dit sidste år næste år, så vi håber, du får det rigtig super. Rigtig, rigtig fedt. Nå, lille egoistiske møgeunge, hvordan har du det? Jeg har haft det sjovt, især dengang jeg skulle på lokum. Hvor herre var på lokum. Ja, men jeg er ikke nogen herre. Det er ham, der er den fede jo. Jeg er ikke fed! Ej, kæft. Jeg er fra Sigurds bjørneteam, du ved det. Fede svin. Hvordan har du så haft det, vores lille yndlingsunivalg? Jeg har haft det super fedt det her år. Hvad er det, må jeg røre? Det var så Rigsrådet for denne omgang. Eller vi har stadig mere tid tilbage. Hvad er det for et lyd? Det var slutningen af Rigsrådet, så derfor
havde vi taget et ekstra klip med, hvor vi tændte op med alle lysene. Hvis vi skulle tænde hele huset op, som vi plejer at gøre, så ville det tage lang tid. Vi har ikke mere batteri nu. Hej!